Sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi bare spille noget Fortnite. Jeg ved ikke, i hvert fald Rød vs Blå det er hjemme. Så jeg har fik nogle folk, jeg har allerede taget nogle våben. Hvad er det her nu? Der er kun 6 ud. Hvorfor får man ikke våben? Det har jeg altså ikke set noget som helst om. Okay, der er jeg. For helvede, så bliver det snakket. Så bliver det snakket om. Der var lort. Ej. Det har jeg set lidt ind. Ham der, det ved jeg ikke. Er jeg sammen med ham der? Hvorfor er jeg sammen med ham der? Hvad er det? Er jeg det eller hvad? Jeg falder intet eller noget, det er slet ikke. Hvorfor kan man ikke noget henne? Kan man dumt så taber i? Det kan ikke ramme mig. Ej, øv. Ej. Må vi sgu op? At jeg er hvorfor skal det få? Hej, 2, 1 og ja. Hun er ikke med mig. Jo, hun er kommet sidst.
smager som mælk. Man kan ikke smage det her indenfor. Jeg bliver mod. Jeg ved ham der. Ham der. Og ham der var. Og hvad var ham der? Hvor er han der, eller? Og så er der indledet de her forskellige. Hvad er der sådan her? Hvad med? Han der! Ja, sådan der. Hvor skal man være så fucking? Ja, tak. Sådan. Ja. Altså, episk. Det er det. Então, deixa eu rebuscar, pera. Ele é rebuscado, eu. Jeg ved ikke om det her det er godt glemsted eller ikke. Det får du ud af. Drengen der kan finde mig. Hvor er det? Så tænker jeg bare at få ud af. Okay. Det er sådan. Det kan være lidt. Ja, det er sådan nemmere. Altså. Sådan der. Så er det nemmere bare sådan der. Og så. Er det der et hoved, eller hvad? Jeg kan ikke lige finde ud af det. Så hvad man gør? Hvordan gør man det? Han går sådan. Jeg er ikke særlig god med sniper bare. Om jeg er lort med heavy sniper, jeg plejer heller ikke til med heavy sniper. Jeg må ham der ikke. Det er ham der, jeg må. Prøv at skrive mig ham der. Det tror jeg ikke, det er. Det er ikke rigtig noget håb.
jeg det bare kedeligt, så går jeg ud og sejle. Det er en god idé. Jeg kan bare lade en sejltræk. Jo, det. Sådan der. Det er sådan. Hvordan gør man det? Er han der med? Jeg er med eller med ham? Jeg er sikkert med ham. Han deroppe, han med jeg. Sådan der. Sådan der. Er der? Han er deroppe. Er jeg mod ham? Okay, det var det. Det var mod ham. Jeg mod ham. Skriv ned i kommentarer, om I godt gider at se nogle andre maps, jeg spiller. Jeg spiller også ret meget ude. Jamen skriv det, hvis I gider. Skriv ned i kommentarer, for det hvad jeg skal spille i næste video. Det må også godt sende min, for ligesom jeg har lavet en YouTube-video sammen med Emil, den tog jeg rigtig godt imod. Kom der, er han klog? Nej. Så var det. Nu er han i hvert fald. Hader han folk bare. Jeg tror godt, jeg kan lave. Ej, hvorfor skulle jeg ikke bare med sammen der? Det er mig lidt ikke til. Kom her for dårligt det. Healer ham der. Han ramte vist lige den forkert. Ja, det ved jeg. Er jeg mod eller med? Okay, hvor er det mig? Den er ikke lige. Jamen er bare ved at vide. Ja. Jeg tror ikke helt glad. Men hvor godt er det der kombi? Så min pump. Flot. Så må jeg prøve. Hvordan kan man gøre der? Og så bare pikke det sammen.
Skal jeg prøve at tage en lort? Ja. Skal jeg prøve at tage en anden shotgun? Som jeg ikke så en vildt meget kan lide. Ja. Det her det. Ej, jeg tager den her. Den kan jeg også godt lidt lide det. Så skal jeg heller ikke op først. Jeg er helt heroppe. Okay, så kommer der. Men ikke sådan lave den sejt trækkerskud til. For det hele ned. Jeg har hørt, at det er sejt træk. Jeg synes i hvert fald, det lyder ret sejt. Så burde det være det. Nope. Det der er ingen skal med. Han er one shot. Jeg lå ham derovre. Ham der er jeg sammen med, tror jeg. Han kan i hvert fald ikke sig. Nu tror jeg, det er kan jeg skal meget. Ej, det kan jeg ikke. Jeg vil lige prøve på ham herovre. Han ligner en bot. Ej, jeg er sammen med ham. Jeg er sammen med ham der. Og det er vi ikke. Så dem lader jeg de kæmper. Hvad er ham der laver? Så var jeg og tage den her. Er der ingen mæffelbombe der? Jeg dem der mæffelbombe. Det er dem der lort jo. Jeg hader dem. Skal den ikke også sige for lidt? Prøv bare det her. Oh yeah. Og er han der mod mig med ham der? Kom der bare for at lade være. Lidt der. Det skal lige gøre det. Ej. Kom der, kom ned. Hvem er han der? Er jeg på ham der? Jeg vil lige se 3. Hvor står det? Det er svært. Jeg hader det.
Jeg har lidt glad med, at han har flere liv så. Kom her, kom her. Hvor er han? Ham der er en bot. Han har ikke noget om. Jeg fik fejl bestilt en ny telefon i dag. Vi har nok heller ikke set den gamle. Den er virkelig grim, og den er virkelig dårlig. Så jeg bestilte en anden. Ham der er en bot, ikke? Og så... jeg fik ham. Jeg tror, det bliver i hvert fald den her video. Håber I gider like og subscribe. Det vil mig virkelig meget. Fordi så overlægger jeg selvfølgelig ude på en kirke sammen med Emil. Når jeg får 30 subscribers eller abonnerer eller hvad det er. Ja, og så når jeg får 27, så skal vi ud på en kirkegård. Vi skal ordentligt ud på en kirkegård, når vi får 30. Når jeg får 27, så skal vi kigge på et hjemmesøgt hus. Ja, det må jeg glæde jer til.